Byen Rapture er udskiftet med byen i luften, Columbia. Vores helt hedder Brooker DeWitt, og et nyt eventyr i Bioshock kan starte. Stemningen fanger dig lige fra start, og den vilde action og gode historie vil holde dig fastlåst til skærmen helt til spillets slutning. Could use a friend right now! What is that? Sly, Murray og Bentley er tilbage. Når du spiller det her spil, vil gode minder om Olsenbanden helt sikkert kigge frem. Sjov planlægning og udførsel af diverse kup er timet og tilrettelagt til mindste detalje. Masser af god humor og platforms-action er allerbedste skuffe. Marios bror, som er lidt af en kylling, Luigi, skal på spøgelsesjagt. Kvaliteten oser dog af Mario, og det er virkelig et godt spil. Ghostbusters med Luigi lyder vel interessant. Lego-spillene har gået deres sejrsgang de seneste år med diverse spil baseret på kendte film. Nu kommer der et spil, der skal stå alene uden en kendt filmtitel, men hvis spillet minder om Grand Theft Auto, altså bare med Lego-klodser, så er de fleste nok klar til at se, hvad der foregår. Her skal du møde den nye helt Chase McCain, se hvordan han folder sig ud. I den helt anden boldgade er Army of Two Devil's Cartel. Det er et virkelig godt co-op actionspil. Og det er nok det, Army of Two-serien er bedst kendt for. De to helte fra de tidligere spil er blevet skiftet ud med Alpha og Bravo, og spillet foregår i Mexico. Der er fuld fart på hele tiden, og aftrækkerfingeren får ikke meget ro.